Hey again. Så er vi her. Og vi spiller Tangi Undine. De har taget vores flag. Tingene. Jeg lander ikke på hovedet. Og vi kører gennem et træ. Rimelig fedt. Jeg kan godt lide, at man bare kan køre igennem træer i Tangi. Hvorfor har jeg aldrig håndsprit med, når min mor plejer at kigge? For helvede. Jeg var heldig. Jeg kan godt lide Christian. Jeg prøver lige at få, skjoldet. Og så blev jeg skudt. Nej, jeg kan ikke lide det, men altså, det var sjovt. Mærkeligt. Det er sjovt, at man synes, jeg kan godt lide. Ja, men altså, det er jo ikke det, man mener som sådan. Bussen, for han dør nu. Af mig. Markus, for helvede! Og det her bliver min 5. gang, jeg gør det her. Fuck, jeg hader dig, Markus! I ved godt, at vi tager så sammen mod dig, sammen med Markus, ikke også? Altså, det er så lidt ærgerligt, at de er med mig. Nej, det var fordi han irriterede. Han var så irriterende, så han... Hold da kæft, jeg hader deres sniper. Markus! Jeg hader ham. Og vi smutter lige op til. Jeg hader dig, Markus! Det var dig, der vendte mig på hovedet. Du fik mig til at dø. David, skal du med på opkaldet? Jeg er død. Oh yeah, med YouTuber-style. Okay. Hvem opkalder du? Vil du have opkaldt til? David, filmer du også lidt? Dig. Jeg bliver sniper nu. David, filmer du også? Jeg filmer. Ja, David filmer lidt. Jeg kan godt lide, at der står 36-2. Filmer du inde i klassen? Markus, den der kan jeg godt lide. Du bliver bare snipet lige i luften. Det er hver eneste gang, jeg kører lige der. Det er der, det sker. Og du er der også. Filmer du inde i klassen også, David? Ja. Okay. Ja, det vil jeg så sige. Han bliver også med på videoen. Han er faktisk ved siden af mig. Nej? Ja. Markus, du filmer ikke. Du sidder ved siden af mig. Men David, han optager også. Og det vil sige, det kan I så tydeligt se, fordi han Hvad? Goldbox, beat drop it, son. Goldbox. Beat drop it, son. Det er det, jeg lige har sagt. Jeg håber, det er vores bedste, bliver I. Kommer I? Nu kigger alle bare efter den. Og jeg har seriøst mammut. Jeg tror, jeg har set den. Wow. Den kommer over ved mig, gør den ikke? Der skulle stå Goldbox, has been drop it. Skulle det ikke gerne stå? Jeg har vist fundet den. Hvor? Kommer ned her. Den kommer ned der. Det kommer ned der, David. Der. Fuck it! Skynd jer! Nej, jeg kan bare ingenting nu. Og der blev den hentet. Den er så. David, fik du den? Nej, han tog den! Han tog den for en. Han tog den lige på mig! Og du er David. Jeg fik 500 kroner alligevel! Ja, du var jo med til at få den. Hvor jeg fik 500 kroner alligevel? Wow. Det var fordi, du hjalp ham den anden. Ja. Vildt. Fuck, jeg fik 500 kroner af det. Fuck, den laggede lige min skærm totalt. Jeg fik halvdelen af det. Læg dig nu din fucking flamme, mand. Fuck, jeg hader det, Goldbox. Pisse, jeg fik ham ikke. Han har godt nok opgraderet det. Nej, jeg kan nok godt lide gå. Nej! Nej! Han tog den i stedet for mig. Var det ikke bare nederen, folkens? Ja. Nu kan vi ikke. I kan faktisk se Davids skærm hele tiden ved siden af mig, hvis jeg har fået klippet det rigtigt ind. Jeg skal virkelig prøve. Virkelig. Ej, jeg tror ikke lige, det bliver den her video. Det bliver måske en anden video, men ikke lige den her video. Den er god. Du er god. Fuck, jeg har ikke noget liv. Bogstaveligt talt. Jeg har intet liv. The best sniper in the world. You know what I mean, babe? I have nothing. Jeg har intet liv. Jeg ved godt, der står 37-2 til de blå. Ja, nemlig. Og jeg var så tæt på at få det fucking Goldbox. Jeg kan lige, Markus, jeg kan lige at gå direkte attack med 0 liv. Leon kommer. Jeg går direkte attack med 0 liv. Prøv at høre, nu skal I komme ind i klassen, og så skal I spise jeres mad. Nej, jeg skal ikke. Nej, jeg skal ikke bo ud. Jamen, så skal du. Okay, og jeg syger. Kom, David. Later. Nej.
Næste gang jeg dør, så må jeg altså også få The Sweater Petter. The Sweater Petter. Det lyder på den måde. It's gonna be alright. It's gonna be alright. Det var så der. Desværre, jeg er nødt til at smutte. Farvel.